Velkommen til NPB Talks. I dag dykker vi ned i et emne, der optager stort set alle virksomhedsejere og økonomiansvarlige, nemlig digitalisering af bogholderiet. Drømmen om en fuldautomatisk, fejlfri og simpel løsning, det er ret udbredt, men findes den perfekte digitale løsning egentlig, og passer den til alle? For at gøre os klogere på det, så har jeg inviteret 2 eksperter i studiet, og velkommen til dig, Ida, Sales Director hos Dixa, og til dig, Christian Munk, Chief Product Officer hos Visma. Super fedt, I er med, og kort vil lige hver især. Vi kan starte med dig, Ida. Jamen, hvem er du, og hvad har du lavet? Og det er der en lille bagtanke med, og derfor har jeg inviteret dig med i dag. Selvfølgelig, og tak fordi, at du vil invitere mig ind. Altså man kan sige, i Dixa, der arbejder vi ikke så meget med digital bogføring. Vi er stadigvæk en tech scale-up. Vi arbejder med at digitalisere og optimere alt inden for customer success, og al den kommunikation ofte, som virksomheder har med deres kunder. Men i forhold til emnet her, så er det nok rigtig meget min baggrund fra Pleo, der er relevant. Da jeg startede Pleo, hvor jeg var i over 7 år, der handlede det rigtig meget om, hvordan kan vi gå ind og gentænke, hvordan virksomheder håndterer udgifter og bogføring. Det var en industri, hvor vi også, og en branche, hvor vi så, at der var virkelig stort behov for at fjerne mange af de her manuelle processer, og der var virkelig meget sådan ineffektivitet. Så jeg tror, fra den synsvinkel handlede det rigtig meget om at sige, jamen, hvordan er det, vi kan gå ind og bruge teknologien til at løse mange af de her konkrete frustrationer, der er, og til dels sikkert stadigvæk er i bogholderiet. Og så tror jeg noget af det, som jeg selv også synes, der var rigtig interessant, det var det her med, at digital bogføring ikke kun er sådan et teknologisk skifte, hvis man skal sige det sådan, men det er lige så meget sådan et kultur- og et arbejdsskifte ude hos virksomhederne, så der var rigtig meget change management, og sådan se det her som, hvad er det for en rejse, vi er på som virksomhed, og hvordan hænger det sammen med vores forretningsmål, men lige så meget med, hvordan får vi alle vores medarbejdere med på den her rejse, eller tiltrækker de medarbejdere, vi har brug for at være rustet til fremtiden, ikke? Fedt, tak. Vi kommer helt sikkert til at bruge dine 7 års erfaring fra Pleo til noget her i podcasten, så det glæder vi os til. Hvad med dig, Christian? Jamen altså, svært at komme efter sådan en pitch der, men ja, først og fremmest tak for, at jeg også må være med her. Det er jo super spændende at lige ned i, hvad jeg har lavet, og hvad jeg har beskæftiget mig med i snart 12 år i Economic. Og før det kom jeg fra den anden side, the dark side, fra Ernst & Young som revisorassistent / bogholder. Så det var jo rigtig spændende, at den rejse, der har været på. Lige nu sidder jeg som sagt som Chief Product Officer, og vi prøver jo at servicere de her snart 250.000 virksomheder, så godt vi overhovedet kan i den her fuldstændig vanvittige verden af teknologi, automatisering og de muligheder, der er der. Så det er det, vi gør hver eneste dag, og det jeg glæder mig til at snakke meget mere om, også i den her podcast, og dele nogle erfaringer, men også dilemmaer, fordi det er ikke altid så nemt, som det lyder, at bare tage den nyeste teknologi i brug. Så det glæder mig til, at vi skal snakke om. Fedt, og igen også tak, fordi du er med, Christian. Det bliver lidt interessant, hvordan vi kommer rundt om det her emne her med findes den perfekte digitale løsning, men lad os prøve at gøre et forsøg. Ida, hvordan kom du egentlig ind i den her branche og felt, og hvorfor interesserer dig også fra dit skifte fra Pleo til Dixa, og det her med, altså du taler med mange virksomheder, hvad er det, du synes, der er interessant, men også hvad er det, du oplever, at virksomhederne, de ligesom søger i hele det her spørgsmål omkring, findes den perfekte digitale løsning? Ja, det er jo et stort spørgsmål, og måske mange spørgsmål i en, så jeg prøver måske sådan at bryde det lidt ned. Altså man kan sige, den gang, hvor jeg joinede Pleo, som jeg nu føles som en evighed siden, der tror jeg, ambitionen for mig var rigtig meget det her med at komme ind i teknologiverdenen. Altså det der med, at der virkelig begyndt for 10 år siden, virkelig kom run på at sige, hvad er de nye digitale løsninger? Automatisering blev meget mere sådan et buzzword inden for alle typer af brancher. Personligt var det nok lidt tilfældigt, at det så lige endede med at være sådan i bogholderi og finansverden, som jeg begik mig i lang tid hos Pleo. Jeg tror noget af det, som jeg synes, det var rigtig interessant dengang, det var at arbejde sammen med de her bogholdere og revisorer, som jeg gjorde meget, da jeg var i Pleo, hvor jeg kunne se, det var virkelig en branche, der havde kæmpe behov for en ny måde at arbejde på. Både fordi der var et kæmpe pres fra deres kunder. Altså sådan, jeg kunne mærke, at mange af de her bogholdere, vi snakkede med, stod med at sige, kunderne har nogle helt andre krav i dag.
Altså der er en helt anden behov for, at vi skal kunne levere en anden service end traditionel bogføring. Og der synes jeg, nu var det så Pleo, men at den her er en digital løsning, der kunne gå ind og sige, hvordan optimerer vi nogle arbejdsgange hos jer, men også hvordan kan vi hjælpe jer med at drive en federe forretning. Jeg tror, det var rigtig meget det, som jeg synes, der er interessant. Også det, jeg synes, der er interessant hos Dixa i dag, fordi det handler lige så meget om hos os nu at sige, jamen, hvordan kan vi hjælpe vores kunder med en digital softwareløsning til at gå ind og drive en bedre forretning. I sidste ende handler det jo om, at folk gerne vil have glade kunder, gerne vil kunne give mere værdi til kunderne. Så jeg tror, det er rigtig meget det jeg personligt har fundet rigtig interessant i det her, mere end det der med at sige, nu går jeg ud og sælger den her løsning versus at sælge den her løsning, men hvad er det faktisk, vi også kan hjælpe kunderne med? Og der tror jeg, at især inden for den digitale bogføring, så vi også, at mange bogholdere ønskede at sige, men hvad er det for en ekstra og mere værdi, der også er spændende at give til vores kunder, mere end bare at sige, nu har jeg et godt overblik inde i Economic, eller hvor det kunne være, men hvad er det for en rådgivning, jeg så også kan gå ind og tilbyde kunderne ved at bruge nogle af de her løsninger, ikke? Kanon. Og Christian, hvad har holdt dig så længe i branchen, og ja, hvad oplever du derude? Jamen, jeg føler jo, vi skal dedikere et helt podcast-afsnit til min karriere. Men nej, hvad hedder det? Jeg tror egentlig meget af det samme. Altså, jeg tror, overskrifterne mig altid var sådan et mix af forretning og teknologi. Altså software har altid interesseret mig ret meget i forskellige ting. Helt tilbage kan man diskutere med computerspil, synes jeg altid har været ret spændende at forstå tekken bagved. Ikke sådan, du ved, dybt i server og hvad koden gør nødvendigvis, men sådan logikkerne bag det at have et program og en applikation. Og da jeg joinede Economic, der var det meget det også, altså at komme ind i den her tekniske del af verden som forretninger og teknologi, og så i et skønt samsur med mennesker. Og mennesker er jo i mange former, noget af det er kundensiden, som Ida siger, men for mig har det så også været ledelsesdelen undervejs i min economic-karriere, der er det fedeste følelse i verden. Det er, når jeg får mennesker til at lykkes med noget, de ikke engang troede var muligt. Altså det er det, der giver mig gåsehud i hele verden, og at se nogle af dem i dag have direktørtitler, eller head-off-stillinger, eller tage ud af economic og lufte deres vinger i et eller andet konsulenthus. Altså, og det ved jeg også, vi deler alle tre, men den følelse tror jeg har fået sådan stimuleret. Men når man har de tre komponenter, så har jeg det rigtig godt, og det har jeg haft og været så heldig i alle årene med Economic. Så jeg tror, at den del, men jeg vil også sige, altså hvis vi ikke havde haft de fremskridt, vi også skal snakke om inden for teknologien og et marked, der ændrer sig, så tror jeg havde valgt en anden retning eller en anden branche, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er ikke, fordi jeg er en love som sådan med bogføring og regnskab. Det er den her forandring og den her kombination af de tre ting, der gør det hver dag mega spændende. Og især nu med et helt nyt begreb på 2 bogstaver, der hedder AI. Jeg kan slet ikke stave til, hvor spændende jeg synes det er. Så det ved jeg ikke, om det her afsnit, eller vi skal tage endnu et afsnit, vi siger bare, der sker jo mange spændende ting, ikke? Ja, helt sikkert, og det synes jeg jo egentlig er fedt at høre fra begge to, at det der med at arbejde med teknologi og software, men det der med at skabe en værdi samtidig, det er det, der ligesom har bragt jer i den her verden her. Kanon. Christian, i forhold til det her med produktperspektivet, hvad er egentlig det største udfordring ved at skulle bygge i gåseøjne findes den rette digitale bogføringsløsning til din virksomhed? Altså findes den, hvad er det fra et produktperspektiv? Hvad er det største udfordring med det her med lidt at sige, kan man bygge one size fits all-agtigt? Ja, og til det skal jeg jo sige her i Economicon, at det har vi jo i en eller anden grad med Economic, eller i hvert fald det er en markedsstandard. Der er rigtig lang vej til der, hvor vi jo selvfølgelig tror, der er ambitionerne, ikke? Men jeg tænkte meget over det, da du skrev det, og det er også ligesom overskriften på i dag, men sådan, det største problem, det tror jeg, vi alle sammen godt ved, det er jo, hvor forskellige danske virksomheder er, hvor forskellige deres behov er, og forskellige, hvad kan man sige, parathed man også har i forhold til både teknologi og hvad kan man sige, kompetencer inden for teknologien. Så sådan et er, at man kan sige, der kunne godt være en perfekt løsning i teorien, fordi hvad er en perfekt løsning? Men hvad er den for den enkelte kunde, når vi servicerer så bredt, som vi gør? Det er næsten, jeg vil ikke sige umuligt at sige, at en håndværker skal have den samme som konsulenten, som skal have det samme som en eller anden tredje. Altså det er det, der gør det svært at lave en standardløsning, der skalerer så bredt, som den gør.
Og det er jo hver dag, at vi får de input, alle produktfolk, når der arbejder for mig, eller når vi tager på kundeinterview, så kan den ene kunde jo sige, jeg vil gerne have, det her bliver nemmere, og den anden kan sige, jeg vil gerne have meget mere fleksibilitet og mange flere menupunkter, ikke? Så det er jo den jonglering, der hele tiden er. Og når vi har en så divers portefølje, som man jo har, når man har så mange tusinder virksomheder, jamen så ender man jo ude i at skulle prioritere og vælge, og det gør jo så tit, at den der perfekte, det vil typisk være et segment eller en kundetype, vi gør det for, og det gør, at de andre ikke engang bare sådan, bare lad dem, de bliver faktisk lidt, hvorfor gør I det? Hvorfor? Altså, det har jeg slet ikke brug for det der er der noget fis. Og det gør det svært for mig produktmæssigt at prioritere, men også sådan at kan man sige, bygge det rigtige flow, fordi det er så ekstremt forskelligt. Og jeg vil sige, tilbage til Idas pointe, jeg synes faktisk ikke, det er knapperne eller produkter som hele, det er mere den der adfærd, omstilling, mindset, der er det svære for os. Altså sådan et er, at jeg plejer altid at sige, at teknologien løber langt foran, hvordan kunderne tilpasser sig det verdensbillede, ikke? Og det er det, vi oplever. Så det er også noget med at sige, okay, vi tror, det ender herover produktmæssigt i en fuld automatiseret verden, hvor det hele bare spiller, men vejene derover kan godt være længere, og vi har brug for at give folkene, styringen, og der bruger vi jo altid de der selvkørende biler som et billede, ikke? Hvor man siger, vil I sætte jer ind i en selvkørende bil uden et ret, og bare sige, jeg stoler på teknologien? Eller vil man gerne lige have rettet, ikke? Og vil man gerne lige have pedalerne stadigvæk til at kunne trykke brems, ikke? Altså sådan, det er jo lidt det samme. Hvornår er det, vi laver omstillingen? Det kan godt være en rejse, men teknologien kunne faktisk principielt godt gøre det perfekt, eller i hvert fald fuldautomatisk, som jeg vil betegne som en eller anden form for rigtig stor løftestang. Ja, præcis, for nu nævnte du lige selv AI, Christian, og hvis man skal være helt firkantet, så ligger der en bogføringslov, der er nogle indtægter, nogle udgifter, nogle bankposteringer, og i den perfekte verden, så vil du alt andet lige på 99% kunne sætte op på en formel, og så er det sådan, at man gør det. Og Ida, i forhold til, nu ved jeg godt, du ikke sad i produktudvikling, men mere sådan det her salg og revisor, bogholder, service, eller hvad I nu lige kaldte det, men hvad var det du fik, hvis du tager kvitteringsområdet og udlæg, som var det du i Pleo eller i Pleo ligesom gjorde, hvad oplevede du egentlig i forhold til det her med findes den perfekte løsning? Ja, og jeg tror, altså svaret er, at nej, der findes måske ikke sådan en perfekt løsning heller, der sådan, altså passer til alle virksomheder. Jeg tror noget af det, som vi jo også så, det var jo, at virksomheder, det ser vi også nu i en anden kontekst, men virksomheder er vidt forskellige, ikke? Altså sådan størrelse, branche, hvor komplekse er de, hvilke arbejdsgange er de, og så her krydder man noget, med noget lovgivning også simpelthen, der ligger ned over os, der også simpelthen er et regelsæt og nogle rammer, vi skal kunne navigere ind i. Så jeg tror, det er spændingsfelt for Pleo også med at skulle udvikle et produkt, hvor man virkelig sådan har været sindssygt fokuseret på brugeroplevelsen. Hvordan skal det være for den enkelte bruger at bruge løsningen til at løse nogle af de problemer, der så sidder i bogholderiet, men samtidig til højde for alle de her checks and balances og alle de reglementer, som man for eksempel en bogholder også skal operere ind under. Det gør det selvfølgelig svært. Jeg tror, noget af det, som vi jo også godt kunne se, det var måske, at det handler meget om, hvis vi også skal tænke i, sådan, hvordan vælger man sådan en løsning, det er måske sådan, hvor fleksibel er den her løsning, ikke? Altså, kan den integrere med mange af de andre systemer, vi sidder med i dag? Altså, hvor åbent er API'et, og hvor tilgængeligt er det at gå ind og sige, at vi tager noget data fra den ene løsning, det er tilfælde Pleo, over i en anden løsning, som vi sidder med. Altså sådan, hvor muligt er det for virksomhederne så også de her digitale løsninger, de går ud og vælger, og putte dem ind i det system, de allerede har. Og jeg tror noget af det, som vi også, det vi også snakket om en del, men hvad er det også for et økosystem, som de her løsninger spiller ind i, ikke? Altså, hvordan er relationen mellem, i det her eksempel, Pleo og nogle af de andre spillere på markedet? For jeg tror, det var også meget sådan, vi så det, at jo, Pleo kan hjælpe dig rigtig meget, men Pleo er også bare en del af en værktøjskasse, som kan gå ind og optimere, ikke? Og det er også derfor, man kan sige, så den perfekte digitale bogføringsløsning findes måske ikke, men måske handler det om at vælge en løsning, der er sindssygt fleksibel, er en del af et økosystem, taler sammen med andre, er god til at integrere, altså sådan finde ud af, hvilke integrationer er det, så vi skal have, for at vi kan give den optimale kundeoplevelse, ikke? Også fordi virksomheden ændrer sig jo også. Så du kan også købe en digital løsning i dag, men hvis den er totalt, kan man sige,
fastlagt, hvordan både den skal implementeres, og hvordan den skal bruges, så er det jo ikke sikkert, at det er den bedste løsning om 5 år, når vi som virksomheder er udviklet, og så er det gået en anden retning, eller er vokset helt vildt. Så jeg tror, det er nogle af de ting, som vi også tænkt rigtig meget ind i produktudviklingen af. Hvordan bliver det fleksibelt, integrerbart, sådan så vi også kan vokse med kunderne, ikke? Ja, måske også bare lige forlængelse af det, du siger, Ida. Altså, et er jo det, men også fra leverandørernes side er det jo også, hvordan laver vi så forretning baseret på det. Det er også sådan, også bare for at spille svisken på disken. Så et er, at man kunne lave den perfekte digitale løsning, hvis alle aktører og leverandører i verden kunne se, det var vejen frem. Men det er jo også, der er alle skal have en del af kagen, og alle vil gerne have et brand, og alle vil gerne servicere forskellige ting. Så jeg så hurtigt Pleo eller andre starte med et, men så vil man gerne ligesom vokse bredere og lave nogle flere ting, og så ender man jo ud i lidt et ikke uigennemskueligt, men i hvert fald for forbrugeren er der mange valg at træffe. Og det gør så den der sådan, perfekte løsning. Ja, findes den, der er jeg helt inde i. Det tror jeg ikke nødvendigvis. Det gør jeg. Så måske sagt på en lidt anden måde, man kunne, eller i sådan et utopi-verden, så vil man kunne bygge en standardløsning, men du kan selv tweak den. Altså, giver det mening? Ja. Præcis. Og det er der nogen, der gør, og det er jo også nogle af de ting, der sker. Altså, det ved jo godt, nogle virksomheder har jo hyret nogle udviklere eller noget andet, der sidder og laver de her ting, og laver nogle løsninger til dem. Så de bruger Economic eller Pleo, som er en del, og nogle andre noget andet, og så har de selv bygget integration eller nogle andre ting til det der ting. Så jeg tror, der er mange modeller, men som Ida siger, fleksibilitet og integrationsmodellen, tror jeg er et rigtig godt sted at starte på de ting. Og nu havde jeg forberedt altså dagens hovedspørgsmål, og det har jeg allerede lidt svaret på, fordi at det lyder til, at der er sindssygt mange ønsker, og virkeligheden den er også mere kompleks end det, vi måske lige går og tror også med det her med nye bogføringslov og at sætte nogle tingene mere i kasser og sådan noget. Så det der med, jeg tror, jeg springer lidt elegant over hovedspørgsmålet om den perfekte digitale løsning. Den findes. Det hører jeg lytter mig til, det synes I ikke. Men hvad er så, hvis man skulle prøve at generalisere lidt, nu kaldte du ham Vuk, jeg kalder Christian, fordi men Christian Vuk kalder mig lige hvad. Ja, præcis. Hvad er så, hvis man skulle prøve at finde en eller anden bottom of line på, hvad er så de grundlæggende behov, om du så er en nystartet håndværker eller en større produktionsvirksomhed, hvad er det så, I oplever? Jamen for mig, altså hvis jeg starter for bogføring, så kan I måske komme på de her, jeg kalder det arbejdsflows, eller arbejdsgange, eller workflow-løsninger, ikke? Men for ren bogføring, altså jeg plejer at sige til alle vores gode mennesker herinde, det handler om én ting, og det er et compliance game, altså det at være i overensstemmelse med lovgivning, ikke? Der er en bogføringslov, der er noget moms, der skal indberettes, der er, hvis du har APS eller bestemte virksomhedsformer, så er der en årsrapport, der skal laves. Altså lad os nu lade være med at full ourselves. Der er ikke nogen, der synes, det er fedt at sidde og lave det bekræftet og få et overblik over alle deres kvitteringer. Det handler om, at der er noget lovgivning omkring det. Og det er jo ens for alle. Altså lovgivning er jo ens for alle, bogføringsloven er ens for alle. Der er noget med klasserne selvfølgelig, men det er i hvert fald defineret, at det her skal I gøre som virksomhed. Så det er sådan det første lag, kan man sige, der binder alle sammen, og derfor vi har et standardsystem i Economic, der har så mange tusinder af virksomheder. Derfra, der begynder det allerede at blive mudret, ikke? For der begynder du at vælge, hvor meget gør du selv, og hvor meget outsourcer du. Så hvor meget er det en revisor-bogholder, der gør det for dig, og hvor meget er det dig selv i virksomheden, der gør det, eller kaster dig ud i det. Og det er jo en stor skillevej, ikke? Begynder vi at lave det nu til en bogholder, Economic i hvert fald som system, eller andre arbejdsgange, begynder vi at skal understøtte bogholdere, der har mange kunder, og vil gøre det effektivt på tværs af mange kunder, eller skal vi hjælpe den enkelte kunde, der er svært ved at forstå regnskab, der er svært ved at navigere i et regnskabsprogram, bogføring, give dem, muligheder også i UI'et, altså i selve brugeroplevelsen, skal det være nemmere og mere, kan man sige, sådan lærerigt på en eller anden måde, at man skal forstå bogholderi, før man kan bogføre. Det er jo en helt anden grøft. Altså det er en helt anden grøft. Og det er jo det, vi sidder med hver dag, det første lag allerede, hvor det begynder ikke at ligne hinanden. Og så det næste lag, og hvor det bliver, og næste lag, det er så de her arbejdsgange, der folder sig ud i en endnu større paraply af, hvis du arbejder sådan her sammen med din bogholder og revisor, og de gør det, så skal du gøre det her. Og på et tidspunkt prøvede vi at mappe de her ting, bare sådan datamæssigt i Economic. Og jeg tror, vi endte med i hvert fald på sådan hovedarbejdsgangen, lå der omkring 200-300
forskellige måder at arbejde sammen på, som mellemstor eller mindre virksomhed, alt efter hvilken branche, hvor mange medarbejdere du havde, skulle du betale løn og alle de her ting, fordi det simpelthen forgrener sig i så store forskelligheder, ikke, som I snakker om. Så, men baseline, let's be honest, altså, hvis der ikke var en lovgivning, eller noget du skulle overholde, og der ikke blev bøder, eller du blev erklæret konkurs, så tror jeg ikke, vi var her. Altså, så tror jeg, de fleste bare vil rende rundt og hygge sig og kigge på deres bankkonto, ikke? Selvom der var penge på. Det er i hvert fald sådan, jeg oplever det. Men jeg ved ikke på de her arbejdsgange, men det er ekstremt store skifte, der sker allerede ved, om bogholderen gør det, eller de gør det in-house. Hvad med dig, Ida? Hvad oplevede du i din tid i Pleo? Altså, Ja, altså jeg vil sige, jeg tror helt klart, at bogføringsloven her var med til at skabe sådan mere burning platform, altså noget urgency ude hos virksomheden om, okay, nu skal vi til at ændre os. Jeg tror samtidig, vi også så, at for mange var der jo også et ønske om at sige, at vi ved godt, at vi har haft den samme måde at arbejde på i rigtig, rigtig mange år, og vi kan se, det er tidskrævende. Igen, som jeg startede med at sige før, der er også et krav fra kunderne, der er et krav fra markedet om, at vi skal gøre de her ting på en anden måde, som lagde et pres på at kigge ind i nogle af de her digitale løsninger. Jeg føler også, at vi snakkede med rigtig mange virksomheder, som ytrede og siger, okay, hvis vi skal både kunne være relevante over for vores kunder, hvis vi skal have en forretning om 5-10 år, så skal vi til at komme med på den her bølge med at sige, hvad er det for nogle digitale værktøjer, der er derude, der kan hjælpe os med at få et bedre setup. Jeg tror også, der er et pres for konkurrenterne, ikke? Altså sådan, hvordan er det, vi overhovedet kan følge med på det, der sker på markedet, for der er hele tiden poppet små nye initiativer og virksomheder op, eller konsulentbikse, der gør det på en anden måde. Det tror jeg også gav et stort pres. Og så snakkede jeg også en del med virksomheder, som kæmpede med at finde, tiltrække og fastholde super gode kandidater, hvor de også godt kunne se, at hvis vi ikke arbejder med det bedste digitale setup, altså sådan arbejdsmiljø faktisk for vores interne teams, så har vi nok også svært ved at lykkes på længere sigt. Okay. Ja, så der er også noget, noget fastholdelse, tilknytning, eller element i det. Helt sikkert. Altså, jeg tror meget det der med, det kender man jo også selv, ikke? Hvis man bliver præsenteret for et eller andet system, og tænker, kæft mand, det er da godt nok et træsystem at arbejde i, ikke? Altså, det er jo de her små ting, der også gør, at og man er glad for sit arbejde, ikke? Og man er god til sit arbejde, fordi man synes, yes, jeg sidder altså i et fedt setup, jeg føler virkelig, at jeg kan få noget for hånden for løbet af dagen, og den virksomhed, jeg arbejder for, investerer virkelig i at være fremtidssikret, og har lyst til at være med på den her digitale bølge, ikke? Jeg kan allerede fornemme, at vi her, nu er vi sådan cirka halvvejs min vurdering af podcasten, at jeg tror, vi skal lige prøve at vende den lidt mod, at spørgsmålet om at finde den perfekte løsning, det tror jeg, vi har fået svar på, der hedder nej, men hvad er så måske vejen hen til at opsøge den mest perfekte løsning for en virksomhed, fordi det er så forskelligt. Så egentlig til at begge to, hvis man vil være helt sikker på ikke at fejle med implementering, er at søge den vej mod det, der er mest optimalt for en selv. Hvad gør man så? Hvor starter man? Ja, jeg tror nogle af de ting, som nu sender du også heldigvis spørgsmålet inden, så jeg lige har tid til at tænke mig om. Jeg tror, at en af de ting, jeg vil fokusere rigtig meget på som virksomhed, det var netop det her med, hvor fleksibel er den her løsning. Altså, kan den integreres med nogle andre systemer? Tænker den her løsning og den virksomhed bag i, kan vi integrere med andre ting ude i fremtiden? Har de allerede et økosystem af andre spillere, der gør, at den her løsning kan give noget mere værdi ved at blive koblet sammen med noget andet? Så jeg tror, at fleksibiliteten af det der med at være meget sådan integrerbar, eller hvad vi skal kalde det, helt klart være det vigtigste. Jeg tror, noget af det, som jeg så også har set rigtig meget, det snakker du også lidt om, Christian, med det med arbejdsgangen, men jeg tror, at som virksomhed, at man skal være super skarp på, hvad er vores behov egentlig? Hvad er vores arbejdsgange? Altså sådan, forstår vi egentlig vores egne processer godt nok til at så gå ud og vælge det rigtige værktøj, ikke? Og det leder mig også lidt til hele det her med omkring brugervenlighed, ikke? Og adoption, som vi jo har set også er en kæmpe barriere. At en ting er, at man kan sidde og blive enige om, vi vil rigtig gerne digitalisere, vi vil rigtig gerne vælge nogle af de her nye løsninger på markedet til at få et bedre setup. Men hvad har vores organisation brug for så at lykkes med det? Ikke? Altså sådan, fordi det har jeg set 1000 gange, at
folk vil rigtig gerne, men de bliver ikke en del af hverdagen. Ikke? Altså, så jeg tror også, det er vigtigt at gå efter noget, der er... Altså, det er nok en illusion, at der er noget, der er plug and play. Altså, alt vil jo kræve en form for implementation, og der vil være change management 100%. Men jeg tror lige så meget, det er den her... Ja, den ændringen fra at gå fra en måde at arbejde på til noget andet, der er den største egentlig er at begynde at åbne et nyt softwareprogram på sin computer. Så tænk ind i, at det er en brugervenlig løsning. Hvordan har andre kunder fået den her løsning op at køre internt, men også at være klar på, at det kommer til at kræve en ændring internt i virksomheden, og at vi rustet til det. Altså, og at vi er klar på, at det kommer til at tage noget tid. Og vi skal blive ved med at slå på trommen for, hvorfor det er vigtigt, at vi går i den her nye retning. Ikke? Ja, jeg tror i forlængelse af det, jeg er fuldstændig enig i de ting, der bliver sagt, så det er også der, jeg vil starte. Så jeg kan krydre det lidt også med sådan economic og vismesyn. Så er der jo 2 perspektiver og 2 linser, vi kan putte på det her, ikke? Altså der er jo revisor bogholdersegmenter, altså det professionelle segment. Hvad skal de gøre for at afsøge værktøjer og, hvad kan man sige, både forbedre det for dem og deres kunder? Og der vil jeg sige til dem og til jer, som I jo også er en del af People, men den her med, at det er at tænke det bredere, altså det service, man tænker det nu, så man sidder og bogfører, eller man sidder og får nogle biler ind ad døren i en pose, det kan man så ikke med i en ny bogføringslov, men så ind i en inbox i pdf'er. Hvad er det for en arbejdsgang og kundeoplevelse, jeg vil skabe bredere end nu bogfører, og så får man en momsopgørelse ud en gang i kvartalet. Altså, hvad er der af ting der at gøre op, hvad man vil være? Fordi jeg tror også nogle gange, vi sådan får det gjort til et andet kapitalistisk marked, revisorbordesegmentet i Danmark. Altså jeg møder rigtig mange, der ikke har et ønske om at skal skalere til 500 mennesker og skabe et brand og være de største i Danmark, og vi vil også lave ESG og podcast. Altså sådan, det er ikke det, de drømmer om. Det er noget andet, så det er også helt okay i mit hoved at være sådan, det er ikke der, jeg skal ikke have 50 nye kunder. Altså, jeg skal servicere dem, men som minimum tænk over den kundeoplevelse, I gerne vil give jeres kunder. Hvad er det for nogle fede værktøjer, der er i rådighed? Det er da meget federe at tage et billede af en kvittering, end at prøve at tage et billede, uploade det i en Dropbox, husk at dele det med en eller anden, og hvad gør, altså, det er også bare kundeoplevelsen rent. Så det vil være min på revisorbordesegmentet. På slutkunden kan jeg ikke sige meget mere end det, Ida sagde. Altså, det er, jeg tror bare, det jeg oplever, det er, at folk har sindssygt svært ved at navigere i det som kunde, der ikke... Altså, vi gør det til vores interessefelt. Her sidder vi i en podcast, ikke? Det er nok ikke det, der er det fedeste for virksomhederne at holde sig orienteret i og lytte til. Jeg ved ikke, om de lytter der her, af dem, der lytter vel. Altså, det er nok dem, der har en særlig interesse, eller kommer fra feltet selv. Så hvad jeg vil gøre som det allerførste, opsøge en, der ved noget om det her. Enten revisor bogholder, en i mit netværk. Altså, jeg ved bare, hvad jeg selv vil gøre, og jeg kommer inde fra branchen. Hvis jeg skulle lave en virksomhed, der var uden for den her branche, der havde jeg også allieret mig med en partner eller nogle andre til at gøre det, fordi jeg vil fokusere på min kerneforretning. Så få dem til at give det her behov og alle de ting, I der har sagt, og så få hjælp. Altså, hvorfor skal vi være de bedste til alle? Danmark er et ekstremt stort land med små og mellemstore virksomheder. Bare det, du har 5 eller 10 ansatte, og du fokuserer på regnskabssoftware, hvis du er konsulent. Altså, det tror jeg ikke, jeg vil bruge min tid på, hvis jeg skal være helt ærlig heller. Så der tror jeg, at alliere mig nogen til at hjælpe med det, Ida sagde. Fleksibilitet, integrationsmuligheder, alle de ting, vil være mit råd. Jamen, det er nogle gode råd. Og som du også sagde, Ida, så one size fits all, det er nok en illusion. Så hvis vi skulle prøve at konkretisere det en lille bitte smule frem mod, I har lige været lidt inde på det godt nok, men frem mod slutningen her, kan du nævne 1, 2, 3 ting, som er det vigtigste, hvis der kom en ind og spurgte, Ida, hvad skal jeg gøre? Jeg skal i gang med det her. Hvad gør jeg så? Ja, jamen, jeg tror lidt, at jeg sagde nogle af tingene før, men noget af det, som jeg vil være sindssygt skarp på, det er sådan et, okay, det der med at forstå vores egne processer i dag. Altså sådan, være helt skarp på, hvad er det egentlig, der fungerer i dag for os, og hvad fungerer ikke. Og hvem også gør hvad. Altså sådan, og så tror jeg, det er rigtig vigtigt at være skarp på, så ud fra det, jamen, hvad er både vores reelle ressourcer til at kunne lave nogle ændringer her, men også hvad er vores behov, altså hvad er det egentlig, vi prøver at optimere. Fordi det er også nemt, jeg har også mødt mange, som også sådan, vi vil gerne digitalisere, sådan, ja, men hvorfor? Altså hvad handler det egentlig om? Så jeg tror, det første vil være lige at gå det der spadestik dybere.
Jeg synes, at din pointe, Christian, om at netop alliere sig med nogen, der ved noget, altså virkelig et godt tip, som jeg helt klart også selv vil gå efter og sige, jamen hvem er det, der så også er eksperter inden for det her felt, for at få noget uvildig inspiration. Og ellers så vil jeg kigge på det landskab af systemer, vi har internt i dag. Hvordan ser det ud? Hvordan hænger de sammen i dag? Og så tilbage til det her med netop at sige, okay, hvor vigtigt er det for os, at den her løsning, vi skal gå ud eller de løsninger, vi skal gå ud og kigge på, passer ind i vores nuværende tech-stack, men hvor fleksible er de her løsninger til faktisk så at kunne gå ind og spille op mod det setup, som vi har i dag. Men igen, kig på hele tech-stacken. Hvad er det, der skal optimeres? Hvad er de væsentligste pillars at optimere? Og så måske lave en prioriteret liste derfra. Og så vil jeg også kigge rigtig meget på vores medarbejdere. Altså, hvad er det for nogle medarbejdere, vi har i dag? Hvad betyder brugervenlighed for dem? Hvad vil det kræve for dem at skulle have en ny måde at arbejde på? Vil det være noget, vi relativt nemt kunne rulle ud? Eller er det noget her, der vil kræve en større change management effort? Og det handler, tror jeg, også rigtig meget om at sige, hvor mange er det, der skal i berøring med de her løsninger. Ikke? Altså er det noget, vi måske kan pilotteste med et lille team for at få nogle learnings internt omkring, hvordan det virker? Skal vi rulle det ud til alle medarbejdere fra starten? Altså der er helt klart nogle ting der, jeg vil gå ind og kigge på, som i hvert fald være det noget af det første. Ja, det var lige det, jeg havde taget for mig nu her. Og Christian, fra din vinkel af, fra produktudvikling, har du sådan, når du ser tilbage, en anden vinkel på, hvordan man måske har fejlet i at lave nogle ting, som kunderne i sidste ende ikke vil bruge, eller virksomhederne? Altså, jeg ville ønske, at jeg kunne sige, det har jeg slet ikke erfaring med, men det har vi jo virkelig erfaring med, ikke? Og jeg tror helt klart, at nogle læringer, vi har i Economic, men også for mig selv, det er det, der jeg siger med, at teknologien løber nogle gange hurtigere. Altså, de muligheder, der ligger i teknologisk, vi kan gøre af fede løsninger, det er alt fra, hvordan viser vi data, hvordan kan man bruge data igennem API'erne, og hvilke partnerskaber er det, vi laver, og alle de her ting. Der må vi indrømme, at der er mange gange, hvor vi har tænkt, der er de klar. Nu er de klar. Nu kommer alle de digitale løsninger, ikke? Og det er der utallige eksempler på, at jeg kan sige, vi har gjort os i Economic, og det er jo selvfølgelig det, vi skal lære af, og jeg tror, min største læring ved at have været så mange år her, det er, at der er ikke noget, der sker overnight i den her branche. Heller ikke AI, tror jeg. Jeg tror ikke, AI kommer til at skylle ind over os og fjerne jobs i morgen. Når jeg så kigger på, hvad kan man sige, fremtiden og produktmæssigt, jeg vil sige, og det er også for at dele det lidt fra Visma-perspektivet, den teknologiske skifte AI har potentiale til at være, ikke er endnu, men har potentiale til at være, det er på linje med cloud og mobiltelefonen og streaming, Netflix og alle de ting. Det er en helt ny måde at tænke tech på, og det er ikke for at lave en skræmmende billede eller brændende platform, men jeg tror, vi alle sammen gør sådan en tjeneste ved at tænke, altså i vores hverdag, hvad er det egentlig, der kan automatiseres, eller vi ikke gør mere, ikke? Og nu så jeg lige ChatGPT-tal og sådan noget, det skal man lade være med, men det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke? Altså de har overhalet TikTok på ingen tid, på brugere og alle de her ting. Hvad tog det at afskaffe fastnettelefonen? 20 år? 25 år? Altså, Præcis. Ja, det er jo nok lidt, det ved jeg ikke om det ved, der er jo ingen af os, der ved, men du har jo nok en pointe, at det er noget, den dur, måske. Potentielt i hvert fald. Det har potentiale til det, og det har jeg ikke set i tech i lang tid. Altså der har vi snakket om API'erne, ikke? Og vi har snakket om alle de ting, der vil, du ved, komme ind og ændre gamet. Der tror jeg AI'en. Så det jeg vil sige produktmæssigt briller, når du spørger på den perfekte løsning. Jeg tror, vi nærmer os noget, hvor den enkelte virksomhed kan sige, nu har jeg fundet den perfekte løsning. Når AI har fået foldet, det må jeg sgu indrømme, der tror jeg faktisk, vi begynder at komme ud et sted, hvor jeg har noget, der er automatiseret, jeg har noget, der er autopilot, der er noget, der skriver tilbage til mig, en assistent, der hjælper mig. Jeg har et overblik i den format, jeg vil have det. Economic kan ikke bygge det standard. Jeg vil have et dashboard med blokdiagrammer og periodesaldobalancer, og min revisor bogholder, han svarer mig ikke. Nu får jeg det bare givet af en AI. Altså, der er nogle use cases, som jeg må indrømme, jeg er meget spændt på, at vi selvfølgelig arbejder benhårdt på med Economic og den nye teknologi. Ja, fordi noget af det, jeg også var inde på lidt tidligere, det der med, at i nye bogføringslov, kvitteringer, banktransaktioner, godkendelse, fakturer og sådan nogle ting, at man har jo i princippet fundamentet for at bygge den perfekte løsning, men
og det er jo et spørgsmål om alt det her med e-faktureringer og standard kontoplaner, og hvis, som du siger, Christian, hvis AI bliver bygget ovenpå, hvad kan den så ikke gøre for en? Men sådan for nuværende, Ida, nu du var lidt inde omkring det her med fleksibilitet og API'er og det, som du synes, der er en at finde ud af i en virksomhed, hvad er ens behov, men hvordan, det er måske et svært spørgsmål, men hvordan vælger man den rigtige løsning, fordi det går så stærkt, altså at man sikrer, at den er du ved, holdbar også om 2 år, om 4 år? Ja, og det tror jeg også igen er svært, ikke? Altså jeg tror, det er lidt tilbage til det her med, sådan noget skalerbarhed er jo sindssygt kritisk, ikke? Altså sådan, så man skal skifte system, hver gang der sker nogle ændringer, både hvis man vokser, men også hvis man får andre prioriteter, der skal nogle nye markeder, hvad end det kunne være, ikke? Så jeg tror også, der handler det om måske at vælge altså en løsning, der er sådan løbende udvikles, ikke? Altså at det her en virksomhed, der dedikerer sig til løbende at udvikle deres digitale løsninger og følge med, sådan, så man ikke bare køber ind i noget, hvor de føler, at nu har vi skabt et fedt produkt, and that's it, ikke? Altså sådan, så hvad er det for nogle tanker, der er bag, eller hos dem, der står bag den her løsning, ikke? Ja, jeg vil ikke snakke så meget mere om integration og sådan noget, fordi det snakker vi også lidt om, men jeg tror noget af det, jeg sad og tænkte lidt på, det er, at jeg tror også noget, der kan være vigtigt at overveje, det er sådan et, altså hvilken support, hvilken community er der bag, ikke? Altså så hvem er det, der også så kan hjælpe mig, som, når mine behov ændrer sig? Altså for jeg netop står om 2 år, og den her løsning stadig er relevant, ikke? Altså hvilket for et supportnet, jeg får med hos den her løsning. Kunne man forestille sig, at ligesom at vi taler om, at man kan skifte en bil, og man kan skifte til mobiltelefon fra en 3310 til nu kommer iPhone, og så ved, kan man forestille sig en verden, hvor det også kunne ske i forhold til økonomisystemer og tredjepartsløsninger? Det er bare sådan, du ved, med et fingerknips overnight, så er det fikset. Ja, det sker nu. Det sker jo nu. Altså, de er jo lanceret, de her forskellige produkter. Altså, hvor man ikke... Der er ikke noget software. Altså, der er ikke noget UI, der er ikke nogen applikation, der er ikke nogen login på den måde. Du logger ind i din LLM, eller det her, ChatGPT-agtige baseret system, og så får du det hele ud derfra, ikke? Altså sådan, det er her allerede, hvor du ikke traditionelt logger ind i en applikation, der har et sæt af data, og der har et sæt af, hvad kan man sige, brugere, og det, jeg ved ikke, om det bliver fremtiden mere, men det er her allerede, altså så min længsel efter søgen efter, om det perfekte system, det findes måske faktisk bare om nogle år. Det er jo det der med, hvad definitionen er perfekt. Jeg vil sige, der hvor du sidder og tænker, jeg har præcis den løsning, jeg gerne vil have. Jeg har det touch, jeg gerne vil have. Jeg bruger den tid, jeg gerne vil på regnskab /bogføring. Ja, det tror jeg faktisk, vi kommer ekstremt tæt på. Fordi AI enabler de her ting, hvor du ikke har et UI, du skal lære. Du kan jo snakke med om Pleo også. Altså, det at omstille nogen, der har gjort noget på en bestemt måde, og nu skal de lære at gøre det på en ny måde. Det er jo det, der er vores pain. Eller i hvert fald min pain. På software-delen, ikke? Det er jo det, der er væk. Der er ikke noget, du skal lære. Der er ikke noget, og det... Nej, så i princippet, lige så vel som når du sætter dig ind i en bil, så aner du ikke, hvad der er, eller sidder med din telefon, du aner ikke, hvad der ligger af software bagved. Den fungerer bare, som den er. Så i reelt set, så har du, at du virksomhedsejer, så kan du bare få en AI eller noget andet til bare at gøre det for dig, uden at du egentlig... Altså, sådan lidt Du køber måske stadig, hedder det economic, men hvad den gør, og hvilke modeller den har, og at du skal logge ind til 4 steder og trykke, altså det er det, der er væk. Det er et netværk af data, som du siger. Ja. Det er jo ret spændende. Ja, det kommer an på, hvad man ser på det. Ja. Nå, jamen, tiden er jo egentlig rendt ud, og det har været sindssygt fedt at tale om det her meget fluffy, findes den perfekte løsning. Jeg blev lige lidt målløs her til sidst. Jeg tror ikke, jeg havde tænkt det sådan. Men lige nu, nej. Men igen, det er et fedt spørgsmål at stille sig. Findes det ved jeg ikke. Altså, hvornår er det nogensinde perfekt? Ida, du er aldrig tilfreds, det ved jeg jo. Du bliver aldrig perfekt, vel? Men jeg tror, at teknologien gør, at vi kommer tættere på det, vi tænker som perfekt i dag. Det kommer tættere på. Men i dag er det der ikke. Det er så behovafhængigt i mit hoved. Fedt. Jamen, så tænker jeg, at vi lukker den på det. Tusind tak, Ida og Christian. Det har været sindssygt fedt.
Og Tak fordi vi var med. jamen, Ja, det var en fornøjelse. selv tak, og til lytterne derude, så kan vi jo så sige, at den perfekte løsning, den findes i hvert fald ikke. Måske den kommer til det på et tidspunkt, når AI overtager måske det hele en dag. Måske det kan vi jo bruge som ord. Men i hvert fald i stedet for at handle om at forstå din forretning for nuværende, jeres behov, processer og fremtidsplaner, tag den derfra, og så se, hvordan det kommer til at se ud i fremtiden. Så ja, tak for nu, og vi får lagt links op i vores show notes, og jeg er sikker på, at I også kan følge Ida og Christian, som vi også linker til på LinkedIn, og skrive til dem der. Men tak fordi I lyttede, og så høres vi ved.